Jeg er lige blevet færdig med mit oplæg her til IT-brancheforeningens lederdøgn, og der har jeg fortalt lidt om, hvordan vi arbejder med teknologi i skattevæsenet i Danmark. Vores udfordring er jo, at vi står ovenpå en masse gamle IT-systemer tilbage fra 60'erne, 70'erne og 80'erne. Det er stadigvæk dem, som triller de 1000 milliarder i skatte og afgifter her i landet i kassen. Og det er jo vigtigt at holde stabilt og kørende, mens vi udvikler et nyt systemlandskab, som kan tage over fra den gamle generation af IT-systemer. Og der er vi slået helt ind på den agile arbejdsform. Vi følger SAFE-konceptet, og det har vi rigtig god erfaring med. Og det vil sige, at det skal man jo så også kunne, hvis man skal være leverandør hos Udviklings- og Forenklingsstyrelsen. Så fokuserer vi rigtig meget på data og analytics som sådan en skærskilt disciplin. Vores erfaring er vel, at man bliver nødt til at have en selvskilt faglighed på det, hvis man skal lykkes med meget store datamængder og det man faktisk kan med meget store datamængder. Så det skal ikke nødvendigvis ligge i samme systemlandskab som sådan nogle almindelige transaktionsopgaver. Og endelig så fokuserer vi rigtig meget på den efterfølgende drift og vedligeholdelse og forvaltning af IT-systemerne, som vi nok historisk har prioriteret for lavt. Det er jo noget, der oparbejder teknisk gæld, og det vil vi forsøge at arbejde med på en anden måde, så vi kommer ud af det. Der er ingen tvivl om, fordi vi arbejder agilt, så bliver vi nødt til at kunne få vores leverandører helt ind på kroppen, helt ind og arbejde i vores Scrum Teams og være med til at skabe de nye IT-systemer, som vi laver. Og det kræver, at man er god til at samarbejde. Det kræver, at man har et mandat som medarbejder fra sin ledelse hos leverandøren. Så kræver det en skarphed, en faglig skarphed. Man bliver nødt til at være dygtig, når man arbejder med så komplekse ting, som vi arbejder med. Det er ikke en lille app, som skal præsenteres på en mobiltelefon. Det er store, komplekse transaktionssystemer med enorme mængder af data. Og det kræver altså, at man står på tær fagligt, hvis man skal lykkes med at hjælpe os med den opgave.